det er blåmuslinger. Ja, det er jeg rigtig godt tilfreds med. Det kan jeg godt arbejde med. Vi skal nemlig have jer til at lave en vaskeægte klassiker. I skal lave moule marinier til os. Min mor er franskmand. Jeg har også boet i Frankrig, så jeg har spist en del moule marinier. Altså blåmuslinger dampet i hvidvin med urter og grøntsager, og så den fortolkning, man ellers selv har af. Når man tilsætter smør, man tilsætter fløde, lige pisker den med lidt sennep, har lidt panou i måske, det er fuldstændig op til jer. Alt, hvad vi synes, I skal bruge til at lave moule marinière, det står her. Det vil sige, spisekammeret er lukket. I får kun 30 minutter, og tiden starter. Det er en ret, jeg har lavet en masse gange før, så jeg kører den helt safe. Jeg skal bruge muslinger, skal jeg bruge fløde, skal jeg bruge hvidvin, og så skal jeg bruge nogle forskellige grøntsager, gulerod, porre, løg og bladselleri. Det første, jeg gør med, det er egentlig at hente mine varer. Altså, jeg tager muslinger til at starte med, og så går jeg og henter de andre ting, jeg skal i, altså persille og hvidløg og løg og alle de ting her. Og så går jeg ned, og så begynder jeg at rense mine blåmuslinger. Der er lige lidt pillearbejde her i starten, men det er desværre nødvendigt. Kasper, jeg vil sige, da jeg boede i Paris tilbage i 90'erne, der kunne man jo gå ud, og så kunne man gå ind på en restaurant, der var dedikeret udelukkende til at lave forskellige variationer af moule marinière. Ja. Og det sjove ved dem, det er, at om man har sennep i, eller om man har dem flødebaseret eller smørbaseret, hvilke urter det er, så i princippet så er de inden for nogenlunde samme kategori. Fuldstændig. Jeg leder efter perfekt tilberedte muslinger og en suppe, den her suppe i bunden, der smager fantastisk. Jeg vil egentlig lave det, sortere noget grøntsager. I det her tilfælde bliver det gulerod, porre og bladselleri, noget hvidløg og løg. Og så er det egentlig basen for min sauce, kan man sige. Og så tilføjer jeg så muslingerne og hvidvinen, så får de lov at dampe i 4-5 minutter og give noget smag til sovsen. Halløj, Troels. Sådan. Moule marinier. Ja, det er en gave. Hvorfor er muslinger en gave? Jeg elsker at spise muslinger. Jeg synes, det smager rigtig godt. Og man kan lave det på 1000 forskellige måder. Generelt kan jeg godt spise. Der ligger persille, der ligger porre, der er løg og noget hvidløg. Yes. Kører du classic? Det kan godt være, at vi kalder det for en classic. Det er i hvert fald den måde, jeg laver, plejer at lave den på. Okay. Er det noget, der har lavet tit det her? Jeg har lavet det en del gange, ja. Min svigerfar, han havde sommerhus i Ebeltoft, og der fik man kastet blåmuslinger i nakken. Ja. Så der lavede vi det en del gange. Og du vælger fløde? Jeg vælger fløde, ja. Så det er flødebaseret sauce, vi får, eller? Har vi det er helt rigtigt. Inden der kommer mine muslinger i. Jeg skal bruge min hvidløgssmør til et stykke brød. Det er også det, jeg bedst kan lide. Sådan crispy hvidløgs toast. Sådan vil jeg spise det. I har 15 minutter tilbage. Ja, tak. Hold da op, der er gang i den, Andreas. Goddag. Velkommen. Ja, du har skåret dejligt fint ud. Og så hvad? Så kommer der... Nu får de lige lov til at stå her, så kommer der hvidvin på, og så kommer muslingerne på egentlig, og så bliver det basen for min sauce. Muslinger vil jeg så have taget op, befri for skallen, så de kommer i, så vender jeg dem op i lidt olivenolie og noget krydderurter, tror jeg. Kommer ned, og så kommer saucen ovenpå. Men har du lavet moule marinier før? Jeg har lavet det før, ja. Okay. Men vi må tage vores egen take på det. Det hørte jeg, da vi var Ja, men det må jeg gerne. Ja. Jeg vælger egentlig ikke at lægge så meget. Jeg har taget et aktivt valg omkring det, og synes, det skal være sådan, det er. Og så er det også nogle gange godt for dommerne at få udvidet deres horisont lidt. Jamen, jeg glæder mig til at smage det. Jamen, det kan jeg godt forstå. Jeg glæder mig også til at se det. Det er en spændende udgave. Ja. Jeg får omkring 4-5 minutter, men nu venter jeg lige til de åbner, så har jeg vendt forlægget. Jeg kan nå at smage på det, inden dommerne kan. Forhåbentlig vil I få det til at ramme. Det synes jeg. Det der 4 minutter. Det ser fint ud. Der tror alle er åbne. Det dufter godt. Det er vin. Hvis I kan få lov til at lægge der lige et minut her. Så tjekker lige til dem. Og de ser faktisk fint ud, men skal have lige en smule mere med lidt twitter, og så tænker jeg, så tager jeg dem op. Min far har altid lært mig, at når jeg laver supper generelt, så er det her med at lave en stor stegeoverflade på de grøntsager, jeg bruger til at lave fongen på, og så lave nogle nye grøntsager, som er mundrette, og som man ligesom kan bruge til fyldet i grøntsagerne.
Jeg går efter, at de nye grøntsager skal være mundrette. De skal være sorteret i gryden perfekt, så de ikke har fået for meget, og de ikke har fået for lidt, og stadig har det her bid i sig. Så er det jeres sidste 10 minutter. Ja, tak. Ja, tak. Med 10 minutter igen, så hælder jeg fløden i her, og fløden er mæt. Så, jeg tror, torsdag klarer. Jamen, alle sammen, de har egentlig åbnet, så det er lige det, jeg står og tjekker efter her. Det har de, så det ser fint ud. Så nu har vi egentlig basen til den sauce, jeg gerne vil have. Så skal den jo tilsmages. Det har jeg heldigvis lidt tid til, så skal der også være lidt tid til anden ret. Men nu piller jeg ind de her muslinger, fordi jeg vil gerne have dem over og marinere lidt. Og her kan man se, der sidder faktisk også noget hår stadig inde i den her. Det vil jeg også gerne have lidt. Det er ikke så lækkert at spise. Men tanken bag at putte Jeg kan godt se, at Det må sige at være en anden måde, i hvert fald at servere moule marinier på. Tilberedningen er måske en lille smule for meget. jeg er lige ved at prøve at finde. mine tanker bag anretningen er egentlig, bare at have en skål og sådan at stille den om på tallerkenen, sådan så at når man spiser muslingen, så kan man lægge muslingen på tallerkenen ved siden af. Ja. Okay. Faktisk godt. Det er jeg glad for. 60 sekunder! Tak. Jeg vil løfte retten. 4, 3, 2 og 1. Træd ud af jeres køkkener. Okay. Jeg må sige, at jeg synes, det er en genial konkurrence. Muligheden for at sætte sit helt eget personlige aftryk på en kendt klassiker. Hvad kunne være bedre? Mia, Maja. Mia Maja, jeg vil sige, det er en rigtig fin smag, du har på dine muslinger. Yes. Tilberedningen er måske en lille smule for meget. Det vidste jeg godt. Ideen med at lægge nogle nye grøntsager ind her til sidst, du gør, der lige giver et lille knæk og lidt knas i munden. Det er virkelig lækkert. Og det giver også endnu mere smag. Så generelt synes jeg, det er gået rigtig godt, smagt godt til. Og så sådan et lille stykke brød hertil med faktisk en del salt på. Men det smager rigtig godt til. Tak. Mia Maja, det er noget nær det mest klassiske, man kan komme i nærheden af, når man siger moule marinier her. Altså jeg vil sige, at det vildeste, der sker på din, det er sådan set citronskal. Gik man ind på en restaurant og bestilte moule marinier et sted i Danmark, og fik det her, så tror man ville være glad. Man tænkte, det er sådan, det skal være. Det smager dejligt. Helt klassisk. Tak for mig. Velbekomme. Jeg er rigtig tilfreds med de kommentarer, jeg får. Det er rigtig ærgerligt, at mine muslinger har fået for meget. Det kunne godt være noget, jeg at ryge hen på. Natasha. Natasha, dine moule marinier er om noget nærmest, for mig i hvert fald, mere klassiske end Mia Majas. Den er sådan lidt mere vinøs. Den er ikke så tyk. Ja, det er også det, jeg er efter. Men, og jeg tænker også, det smør, du har kommet En i. lille smule. Ja, lige til sidst. Jeg synes, det smager ligesom det skal. Jeg kan godt lide en syre, der er til stede. Den er lidt stram. Jeg vil ikke sige, at den er over, men du har også været lige til den varme side med tilberedningen af muslingerne. Er det rigtigt? Det havde jeg ellers ikke troet. Men jeg synes, det smager dejligt. Der er hvidløg, der er løg, der er urter, der er masser af syre, der er smagen af musling. Og så selvfølgelig hvidløgsbrød. Det bliver man aldrig ked af. Dejligt. Selve smagen på saucen, jeg kan godt lide syren, men du må godt for mig have kogt hvidvinen lidt mere af. Det er som om, man sådan kan smage alkoholen stadigvæk. Og den må man gerne lige koge ud. Ja. Super fin idé at få pisket lidt smør ind i den. Det gør den sådan lidt lettere end den der lidt tunge, flødebaserede. Det er jeg rigtig glad for at høre. Tak for noget. Velbekomme. Troels?
fordi de smager godt, og det er faktisk en god størrelse at bruge, så man kan sidde og dyppe den ned i saucen. Saucen er god. Så bliver jeg jo rigtig glad, når han siger det. Fløde. Prøv at se, hvor meget man faktisk kan bevæge sig inden for en klassisk ret, fordi et eller andet sted har I gjort rigtig mange af de samme ting, jo. Sjovt nok. Men din er igen lidt anderledes end de andre. Din er mere en suppeudgave. Din fløde fylder meget. Der er masser af syre til stede, så det gør ikke noget. Den smager rigtig godt. Konsistensmæssigt er den jo nok en suppe. Men den smager godt, det synes jeg er vigtigt. Den er helt klart inden for den ramme af, at hvis man forventer at få moule marnier og får det her, så bliver man glad. Det smager dejligt. Okay. Tak meget. Tak. Andreas, Jamen, da jeg ser de andres anretninger op, og det, dommerne smager, så er man jo lidt spændt på, når de så ser min. Jeg har jo valgt at skælde ud og gøre noget helt andet, end de andre, jeg har gjort. men det er sjovt at se, fordi at udtrykket på den her er så meget mildere, end det er på en normal moule marnier. Men altså, det er jo en moule marnier. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor den er henne for mig. Den smager dejligt, men meget anderledes end de andre. Jamen, det er jo fedt nok, at dommerne de synes, de smager dejligt, det man laver. Det kunne det måske godt, men det gør jeg ikke som udgangspunkt. Det er nemlig spændende, fordi vi har ikke bedt jer om at lave brød. Men det er lidt sjovt, når man har fået de andre 3 retter her, med hver deres udgave af brød, så vil jeg tænke, de smager godt på forskellige måder. Deres retter kræver det ikke. Det her det er første gang, hvor jeg vil sige, at jeg måske mangler lidt brød. Tak for mad. Velkommen. Som udgangspunkt, så spiser jeg ikke selv brød til, så derfor valgte jeg at gøre det sådan. Det er den mest raffinerede ret. Jeg ved overhovedet ikke, om jeg går videre. Videre til i morgen, som den første. Alle har lavet en god ret. Der er ikke rigtig nogen fejl. Af dig, Natasha. Det var fantastisk. Wow. Merci, Masterchef. Og til Natasha og til jer andre, der er slet ikke noget galt med at bruge fløde i en moule marinière, men den bliver lidt tungere af det. Hele ideen med at piske en lille smule smør i til allersidst gør retten lettere. Dine tilspændinger var lettere. Derfor raffineret. Det næste, der er videre, traf også nogle meget vigtige valg. Står jeg her igen. I princippet lavede I, og hvad for en? Vi savnede noget mere på. Det er lidt underligt at stå ved siden af ham. Jeg kan godt lide Andreas, og en rigtig dejlig fyr. Den sidste der videre. Godt kæmpe, det får man. Sådan, mand. Sådan, mand. Det er så sindssygt vigtigt, altså. Så vil det være en skov igen. Andreas, du lavede en god ret.